års tid på bedetæppet. Der er en hadith i hvilken profeten sallallahu alaihi wasallam, det fortælles, han kommer ind i moskeen flere gange og ser den samme mand ind i moskeen. Og han spørger ham så på et tidspunkt, fordi han ser ham så tit, når han kommer ind, så siger han, du er altid i moskeen, når jeg kommer ind. Hvordan kan det være? Så siger han, det er fordi, jeg elsker så meget at bede, så jeg vil gerne være herinde og bede hele tiden. Og Habib Allah sallallahu alaihi wasallam siger så, jamen du er jo en gift mand, hvordan klarer så dine børn og din kone sig? Så siger han, min bror har et arbejde, der er så godt, så han kan forsørge både sin egen og min familie. Og så sender profeten ham ud i moskeen, sallallahu alaihi wasallam, og siger, din bror får større belønning for det, han gør, end du får for det, du gør. Fortæller dermed, altså, at vi skal vægte vores sociale ansvar. Vi må ikke tilsidesætte vores sociale ansvar, altså her det familiære ansvar, for eksempel for at være til stede inde på bedetæppet hele tiden. Han fortæller, at vi skal fordele vores tid og vores indsats på en sådan måde, så vi kan nå det hele. Hvis man kigger ind for eksempel i den kristne tradition, eller i den jødiske tradition i et eller andet omfang også, hos buddhisterne, hos hinduerne, så vil man se, at de folk, der skal fordybe sig i religion, de søger i et kloster. De går hen og lukker sig inde, lukker sig væk fra verden, og går ind i et kloster og fordyber sig i deres religion, i en eller anden form for afsondrethed fra verden. Muslimer gør faktisk det modsatte. Vi går ind og fungerer i verden. Vi går ind og fungerer i vores samfund. Vi går ind og bliver aktive medspillere i vores samfund og tager ansvar og trækker et læs for at være med til at opbygge vores samfund. Det er sådan, vores din er skruet sammen. Den er ikke skruet sammen på en sådan måde, så vi trækker os tilbage i et kloster og forsvinder væk fra verden og siger, nu undsiger jeg mig verden ved at trække mig tilbage. Og så bliver jeg sådan en religiøs menneske, som ene og alene hylder, går ind i det religiøse og ikke tager mig af noget værtsligt. Nej, sådan fungerer det ikke i islam. Vi fungerer ude i verden for godt og ondt og har vores job og har vores familie og har vores forpligtelser i verden. Men vi har jo også et kloster. Men kloster, det er kroppen. Vi gør kroppen til et kloster, fordi vi pålægger os selv, i kraft af vores sharia og i kraft af de regler, der ligger i islam, så pålægger vi os selv så mange restriktioner i den måde, vi færdes på. Både i vores sociale måde at være på, og i vores økonomiske transaktioner, og i vores familierelationer, og i vores påklædning, og vores mad, og vores ibada, og på alle mulige måder, så pålægger vi os selv restriktioner, og på den måde gør vi i virkeligheden vores krop til et kloster. Så vi kan godt sige, at vi har en eller anden form for klostertilstand. Det er bare slet ikke en klostertilstand, der er sammenlignelig med det, som man finder i for eksempel de her andre religiøse traditioner. Og når vi har det, jamen, så er det jo netop, fordi vi som muslimer skal fungere i en hverdag. Kvinder skal fungere på deres plads, mænd skal fungere på deres plads, og vi fungerer ind i familierne. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam påbød, at vi skal gifte os. Den, som fravælger ægteskabet, fravælger noget væsentligt i islam. Og han var jo selv foregangsmand for det. Der er mange, der sådan fremhæver hans flere hustruer, men vi må jo ikke glemme, at hans første sunna, hvad angår ægteskab, det var at være sammen med én hustru. Og hende var han sammen med, og uden andre sammen med hende, i al den tid, hun levede. Og det var først efter, at hun, må Allah være evigt tilfreds med hende, Khadija al-Kubra, det var først efter hendes død, at han gik ind i sin sunna nummer 2 med at have flere hustruer. Og i begge de her sunna, der ligger der visdom for os alle sammen. Visdom, som vi sagtens kunne tage og lære noget af. Igen et eksempel på, hvordan vi får vores sociale relationer, vores samfundsrelationer, vores liv og vores virkelighed til at hænge sammen, og samtidig er stærkt praktiserende muslimer. Fordi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han viste os ved at være sammen med sin ene hustru, så viste han os, at det her, det er den vej, som vi vel sagtens alle sammen kan gå, fordi han viser den i kraft af sin første sunna. Når han så viser sunna nummer 2, jamen så er det en vej for de få, som Allah også siger i Al-Quran al-Karim, når han giver tilladelsen til det, så siger han, men hvis jeg er bange for, at I ikke kan være retfærdige, så hold jeg til en. Og hvem, hånden på hjertet, tør at sige, jeg kan være retfærdig. Jeg tør i hvert fald ikke. Og så jeg hører til dem, der er bange, som nogen en gang imellem spørger mig, skal du ikke have en kone nummer 2? Så siger han, nej, jeg er en khawaf.
Et chiftum er lært af de lu. Hvis I er bange for, at I ikke kan være retfærdige. Nej, jeg er bange. Jeg er en chawef. Jeg ved godt, at jeg kan ikke være retfærdig. Så derfor må jeg hellere holde mig til sunde nummer et. Og så respektere, at der er nogen, der måske som kan klare sunde nummer to. Men hele den her livstransaktion, som vi ser hos vores elskede profet, alayhi afdud og salatu islam, hvor han altså både kan fungere som noget så krævende som hærleder, jamen det er jo en fantastisk ting at tage på sig, mens man samtidig er et stærkt religiøst menneske. Gå ud og kæmpe og tage liv om nødvendigt, og samtidig være et stærkt religiøst menneske, der har en enorm ærefrygt for Allah, og en enorm ærefrygt for det liv, som Allah har sat i verden. Når vi ser på nutidens hærledere, vi får tit at vide sådan i den offentlige diskurs, jeres profet, han var en krigerisk profet. Jo, små slag, altså han gik i krig, ja det gjorde han. Det nægter vi ikke, han gjorde. Men når vi ser på, hvor lang tid han var i krig i løbet af sit liv, jamen så er det mellem 60 og 70 dage. Mellem 60 og 70 dage. Hvor mange dage var Anders Fogh i krig? Hvor mange dage var Lars Løkke i krig som statsleder for eksempel? Hvor mange dage har de amerikanske præsidenter og alle mulige andre været i krig? Rigtig mange flere. Forskellen er her, at de går ikke ud selv. De har nogen, de sender i stedet for. Men profeten, sallallahu alaihi wasallam, når han gik i krig, så gik han i krig. Han sad ikke derhjemme og solede sig bag ved et skrivebord, når det skulle være. Nej, han gik ud, og han tog den her tunge opgave på sig, og gå ud og stille sig ud på slagmarken, og være med til at kæmpe for Allahs sag, når det galt. Han fik det hele til at hænge sammen. Selv det at gå i krig, og det med at være i front, og Guds frygtigt og ærbødigt menneske. Han fik det hele til at hænge sammen. Og hans eksempel er jo vores eksempel, som vi skal tage og kigge på. Vi har ikke et bedre eksempel i hele menneskets historie. Han var Allahs bedste skabning, og han gav os med sit liv og hele den måde, han gebærdede sig på i sit liv, der gav han os vejledning til, hvordan vi som mennesker kan indrette vores liv. Det er ikke nemt. Det vil jeg ikke påstå, det er. Men det er noget, som vi alle sammen kan arbejde med, og vi kan støtte hinanden i det, ved at hele tiden være sådan på siden af hinanden, være med hinanden, og være klar til at samle op på hinanden, når det bliver svært. Vi ved alle sammen, at det er svært en gang imellem. Vi ved også, at vi skal have nogle store hug i livet en gang imellem. Livet består, alhamdulillah, så består det af en hel del sådan, jeg kan sige, lethed. Der er sådan en almindelig dag, hverdag, hvor tingene de kører, som de skal. Og så en gang imellem, så er der gode dage, hvor det går rigtig godt. Men en gang imellem er der også meget, meget svære dage. Og en gang imellem er der virkelig, virkelig store og vanskelige problemer, som vi løber ind i. Og selv der skal vi bevare vores overblik. Selv der skal vi bevare vores iman, vores tålmodighed, vores tro på, at det hele nok skal lykkes. Som Allah siger i Quran al-Karim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Han lover os her i det her vers, at han vil udfordre os og prøve os med sult og med frygt og med prøvelser og alle mulige ting. Og så siger han, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, og giv gode nyheder til de tålmodige. De tålmodige, som, så siger han, det er dem, som forstår, at det hele kommer fra Allah, og det hele skal tilbage til Allah. Så når Allah kaster store udfordringer i hovedet på os, så er det for, at vi skal prøves på vores tålmodighed. Vi skal prøves på vores tålmodighed, på vores udholdenhed. Fordi det er de her prøvelser, at de seje, de bliver skilt fra de ikke så seje. Hvis man kan stå det igennem, hvis man kan stå de her prøvelser igennem og sige, alhamdulillah, det er Allahs skæbne, at jeg skal have nogle klask på den ene eller den anden måde. Det er Allahs skæbne til mig, at jeg skal have det sådan. Jamen hvis vi kan stå det igennem og takke Allah for det. Mashallah. Mashallah. Så er der så meget godt i at få tæsk fra Allah en gang imellem. Og det kan komme på alle mulige måder. Og en af de vigtige ting i det, det er jo sabr. I et vers lidt før det her siger Allah, fasta'inu bi sabri wa salah. Fasta'inu bi sabri wa salah. Hvis han nu har sagt, fasta'inu bi sabri wa du'a, så har det været noget helt andet. Vi kan oversætte både salat og du'a til bøn på dansk. Men forskellen er jo, at du'a er sunna, og salat er fard. Men ikke nok med, at salat er fard, salat er også en rukn.
Hvis vi fravælger, som Lazar fravælger ved islam, og i det her vers, der sætter Allah sabr foran salat. For at understrege sabr som et rigtigt, altså tålmodighed, udholdenhed, vedvarende, standhaftighed. Når han sætter sabr før salat i det her vers, fast der endnu ved sabr i vores salat, så er det jo for at understrege for os, at sabr er en enormt vigtig egenskab at have med sig i dagligdagen. Ikke mindst, når vi skal få det hele til at hænge sammen. Vores familieliv, vores ibadah, vores arbejde, alle de her ting skal være til at hænge sammen. Jeg havde en lang samtale med en bror i går, som var sådan meget, meget, meget inderlig i sin tilbedelse af Allah. Og må Allah give ham tilfredshed, og må Allah acceptere alle hans døde. Han er en mand af meget døde. En mand af meget sajda. Han sagde, at det er svært for ham, fordi faktisk så kan hans kone slet ikke rigtig håndtere, at han har så meget lyst til at være på bedetæppet. Han sagde, at han føler næsten, at både hans kone og hans børn bliver hans modstandere i den her proces. Det ved vi også godt, at hver gang et menneske vender sig til Allah, og jo mere man vender sig til Allah, jamen jo mere vil shaitan prøve at lokke en væk med forskellige midler. Og han kan godt finde på at bruge familien imod en til det her. Men der er det jo også vigtigt, at man igen får lavet en vægtning. Altså at man siger, jamen jeg har nogle forpligtelser over for min familie, jeg har nogle forpligtelser over for hele min sociale virkelighed. Det kan være familien, det kan være lokalsamfund, det kan være jamaat, det kan være mange forskellige steder, man har forpligtelser. Og når jeg så har løst de forpligtelser, så kan jeg gøre det, som jeg vil. Fordi så har jeg sådan set dækket af der, hvor jeg skal, og så kan ingen blande sig i, om jeg bruger en time eller to eller tre på at være i sajda, når jeg har klaret alt det andet. Og den vægtning skal vi jo lære at lave. Vi skal lære at lave den vægtning, hvor vi sikrer, at vi får dækket af på alle de her områder, som vi har i forpligtelser. Fordi det er også ibadah. Det er også ibadah, som profeten sallallahu alaihi wasallam pegede på, da han smed en mand ud af masjid, før han skulle gå ud og arbejde. Det er ibadah, at vi passer vores ting i den sociale virkelighed. Og når vi så har dækket af på alle de der områder, så i stedet for at sidde og se en eller anden amerikansk film, eller en dum soap opera, eller et eller andet på fjernsyn, jamen så brug en time eller to på at være i sajda. Fordi det er også godt. Det er faktisk rigtig, rigtig godt, hvis vi gider, hvis vi er sammen, hvis overhovedet vi har det i os, så er det jo noget af det bedste, vi kan gøre for os selv. Det er jo at bruge den her tid, den her overskydende tid, som vi tit har en tendens til at bruge på, ret ligegyldigt, brug den så på en inderlig tilnærmelse af Allah Azza wa Jal. Det er ikke altid nemt. Vi er ikke som mennesker særlig stærke altid. Der er en hadith om en af profetens sahaba, hvor Allah sviger til fred og velsignelse være med ham, og må Allah være tilfreds med alle hans sahaba. Der kommer en af hans sahaba og siger til ham, jeg tror, jeg er hykler, ja habib Allah. Jeg tror, jeg er hykler, siger han. Og sahaba, det var jo udvalgte folk, altså det var nogen, Allah havde bestemt til at være omkring Habib Allah sallallahu alaihi wasallam. De var ikke hvem som helst. Det var folk, som Allah havde bestemt til at være omkring profeten. Og om hvem Allah siger i Al-Quran al-Karim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Og en af dem kommer og siger til Habib Allah sallallahu alaihi wasallam, jeg tror, jeg er hykler. Habib Allah sallallahu alaihi wasallam siger til ham, hvorfor siger du det? Så han, fordi når jeg er sammen med dig, så er min iman rigtig stærk. Og når jeg ikke er sammen med dig, så er min iman ikke så stærk. Min tro på dig, så er den ikke så stærk. Så siger profeten til ham, sallallahu alaihi wa sallam, du er ikke hykler, du er menneske. Når sahaba, må Allah være tilfreds med dem alle sammen, når deres iman kunne gå op og ned. Folk, som var sammen med profeten, og så folk, som var særligt udvalgt til at være sammen med Habib Allah, sallallahu alaihi wa sallam, så folk, som var særligt udvalgt til at være hans nærmeste, når deres iman kunne svinge op og ned. Hvad så med vores? Hvad så med vores? Ja, vi føler en forbrødring med Habib Allah, vi føler en forbrødring med sahaba, hvor Allah er tilfreds med dem alle sammen, fordi umma er en. Hele vores umma er en. Innama al-mu'minuna ikhwa. De troende er et broderskab, søsterskab. Så vi har den der forbrødring på tværs af tid og sted og så videre, men det betyder jo ikke, at vi er lige så tæt på det største lys, der har gået på den her jord, som de folk, der var sammen med ham. Og de folk kunne opleve, at deres iman var svingende.
Så os, der er så langt væk,